Mød hr. Hansen. Han elsker direkte kontakt med offentlige kontorer. Han ved, at på den måde er han sikker på, at alt foregår, som det skal. Vælger man personlig kontakt med det offentlige, har det mange fordele. En af dem er masser af frisk luft. Familien Petersen er en moderne familie. De elsker at klare så mange ting som muligt over nettet. Så er der tid til alt det andet. Hej. Som for eksempel en spontan rejse til USA. Så skal vi ud og rejse. Min kamp-lørdag. Hvad med min uddannelse? Men med kort varsel kan det være sin sag at blive klar til at rejse. Studietilmelding er lige om hjørnet. Pas mangler at blive fornyet. Vigtig medicin til rejsen skal bestilles og hentes. Folkeskolen skal have besked. Statens uddannelsesstøtte skal søges. Det rigtige kollegie skal findes. Feriepengene skal udbetales. Og hvad med rejsebøger fra biblioteket? Heldigvis er alle disse steder tilgængelige online. Men de er beskyttet med hver deres kode. Så er det bedre at slippe for koderne og møde personligt op. Det giver også tid til at reflektere over helt andre ting, mens man venter i kø. Familien Petersen behøver ikke at stå i kø. De ved, at mange opgaver kan ordnes online. For der er man altid nummer 1 i køen. Og så er der åbent hele døgnet. De kender websitet borger.dk, hvor de kan få adgang til det offentlige med bare ét login. Det er nemt login, der gør det muligt. Familien logger på én gang med deres digitale signatur, og så er der adgang til de offentlige services på nettet. Borger.dk giver mange muligheder, da det er her alle offentlige myndigheder møder borgerne online. For eksempel kan familien ansøge om et nyt pas. Der er også mulighed for at bestille receptpligtig medicin. Gennem morens CPR-nummer fornyes recepter og sendes til apoteket. Recepten modtages online på det lokale apotek. Det sparer tid inden rejsen. Skolen skal også have besked. Familien sender en mail om fritagelse for undervisningen. Ingen ferie uden penge. De logger også ind på feriekonto, tjekker feriepengene og anmoder om at få dem udbetalt på NemKonto. Vil man slippe for at rode med moderne teknologi, kan man tage ned på et offentligt kontor. Det kan have den klare fordel, at man lærer en masse nye mennesker at kende. Selvom familiens ældste datter står foran studievalg, og endnu ikke er indskrevet på universitetet, kan hun stadig nå at tilmelde sig favoritstudiet og samtidig nå sit fly. Hun ansøger også om statens uddannelsesstøtte. Her kan hun få økonomisk tilskud til sin uddannelse. Familiens datter skal også finde et sted at bo under uddannelsen. I stedet for at stå i kø, sender hun ansøgningen online. Hun behøver heller ikke at tage ud og se på kollegierne, for der er masser af billeder. Familien Petersen har nu nemt, hurtigt og sikkert ordnet de mange opgaver hjemmefra. De går nu på biblioteket online og søger efter rejseguides. Familien Petersen har nu tilbagelagt 31 km og gennemført 9 opgaver med det offentlige, uden at forlade deres hjem. De har sparet tid, penge og skånet miljøet. Nem login. Hurtigt og sikkert.